goddag sammen. Klokken er 11:15 lige nu. Men jeg vågnede her for en halv time siden og sådan noget. Min telefon er sådan her ud. Så jeg har ikke rigtig noget, der kan vække mig om morgenen. Hvilket betyder, at jeg bare står op, når jeg vågner første gang. Hvilket er rigtig irriterende. Der består masse tiden, hvilket er rigtig irriterende. Det lyder mærkeligt, men jeg vil gerne have noget, der sådan noget gjort i dagen. Så i stedet for mig kl. 10 vil jeg gerne gå, måske se en klokken ned, eller stå op kl. 8 i stedet for. Så stadig får cirka 0 timer, så jeg er klar til at også give den gas op i træning og have en masse restitution. Så yes, jeg er træt. Jeg skal lede under vand i hovedet og gøre mig lidt klar. Så skal vi faktisk hurtigt op i Faktor. Jamen, og det forklarer jeg i 2 sekunder. Ui. Så er vi fandme kommet tilbage. Så har vi fået vand i face og creme i face. Til dem, der ikke eller til dem, der vil vide, hvad jeg bruger i forhold til at pleje min hud, så bruger jeg de her to her. Det er begge to for Kiehl, det er noget, der hedder Facial Fuel, det er ikke selve cremen. Og så er det sådan Dual Action Exfoliating Cleanser, som er, hvad hedder det, en sådan 2-in-1. Man kan bruge det som en maske, og så kan man bruge det som sådan en daily scrub. Helt klart anbefaler at jeg tager jeres hud. Jeg bare så pleje ens hud, som ser så lækker ud. Ikke fordi jeg har super god hud, lige pt. Mig selv, men det er fordi jeg drikker så meget mælk og spiser mange hurtige kulhydrater, og det gør man fucking mange. Så vi skal først lige have varer os. Det er noget, jeg ikke har vist i videoer meget lang tid, af en anden grund. Jeg var lidt mere styr på min vægt her kommende den 1. december. Og det vil jeg lige fortælle om lige lidt senere. Men nu skal vi lige have vejret. Så, 75,7 med en Longman t-shirt på og en sok. Der er måske nogen, der tænker, Oliver, og du er ikke sådan cirka 1-2 kilometer sidste år. Har du så ikke tabt muskelmasse? Nej, det har jeg ikke. Det der er sket, det er at min vægt har holdt cirka plus minus 1 kilo fra 75 kilo det sidste år. Men samtidig med det er jeg gået 1-3% ned i fedtprocent og holder mig en meget lavere fedtprocent end jeg gjorde sidste år og har gjort det sidste år. Sidste par år, undskyld. Det er den måde, jeg kører min kost på nu. Jeg kører kun meget, meget lidt over mit ligevægtsindtag. Og tager derfor ikke særlig meget på. Det vil jeg super ret dejligt for mig. Jeg hader det der med at være i sådan en super bulk-stage. Og så bare have for meget fedt på kroppen. Og samtidig synes jeg ikke rigtig, jeg er. Det er samtidig ikke så sjovt at træne for mig. For jeg kan sgu ikke rigtig se noget og sådan noget. Så den har jeg stille og roligt ændret mig til, at det bliver mere en lavere fedtprocent. Og så også en lille smule lavere kalorier for at holde den fedtprocent, så de kan køre stille og roligt. Så ja, det vil jeg køre helt ind til newcomers, som starter. Min cut starter her om en måned og en måned, 5 uger faktisk. For det er den 24. oktober i dag, og det er den 1. december, jeg starter. Så passer det meget godt med, at jeg har cirka 16 ugers cut, hvor det 4 af dem starter ud stille og roligt, og så kører vi lidt mere. Det er planen fyldt med, jeg starter en ny serie, forhåbentlig. Så ja, det skal jeg glæde sig. Også grunden til, at jeg kun har én sok på, er, at jeg de sidste 2 dage fra i går af havde en splint i min fod. Ikke særlig fedt, så min far var nødt til at skære ned med en kniv. Ikke sådan vippe lige ind, og så lige tjuk, ligesom placeret, hvor man lige siger tjuk og sådan ud. Mere sådan skære et hul omkring den, fordi det var så dybt. Så nu har jeg sådan mindre hul i min fod, som gør pænt under at gå på. Det er også derfor, vi skal op i Faktor. Vi skal op have nogle plaster, så man kan bruge min fod, så jeg kan gå. Det tænker vi gør, efter jeg lige ved at lave noget morgen. Vi skal lave noget rigtig lækker havregrød, protein, havregrød, som jeg har set mig lave så utrolig mange gange. En anden ting, der er sådan lidt halvirriterende lige sådan pt, er, at min telefon går i stykker, som I så før. Det gør, at jeg ikke kan track min mad sådan overhovedet. Det kunne jeg godt, men så kunne jeg gøre det på hjemmesiden, og det tager meget længere tid end appen. Så det regner jeg ikke med at gøre. Og hvis jeg ikke har fået en ny telefon, en der i hvert fald kan bruge til at track min mad, end den 1. december, hvor min newcomers cut starter, så er jeg nødt til at gøre det på computer. Men så er man nødt til at adapte, og så bare, man kan sige, bruge det, man har. Men som sagt, vi er gerne lige at lære noget om morgenen nu. Oh my god, jeg regner med at tage cirka 60 gram. Du bliver så på gefylen, men cirka 60 gram havregryn til den mængde havregryn, jeg føler, jeg kan spise. Jeg føler, det er meget nemmere bare at køre havregryn ned, bare med mælk, og så bare smække den. Men det får man lige så meget protein ud af, så når man gør det sammen med proteinpulver, og laver det til havregryn, i stedet for havregryn, så synes jeg, det mætter meget mere. Og det bliver meget svært at spise, i hvert fald efter min mening.
Hvis der er nogen, der gerne vil vide opskriften på min havregrød, hvor jeg bare havregryn, normalt havregryn, sødmælk. Det er den med mælk, jeg bedst kan lide, og der må I selv lige vælge. Jo mere mælk man bruger, jo længere tid skal det stå, så man gerne vil have en mere grødagtig texture. Så pas på med jeres væskemængde. Det kan godt ende fatalt for nej. Godt. Put en lille smule sukker på, en lille smule salt, og så begynder at varme op. Stille roligt. Når du så har fået en sådan lunken temperatur, så putter jeg det smør i, hvilket gør alt bedre. Så det er jo perfekt. Når man så har, hvad kan sige, smørdesmørt, så hvad hedder det, putter proteinpulver i. Det er eget valg. Jeg bruger PT Body Labs proteiner, fordi af alle dem, jeg har prøvet, er det klart den bedste af dem sammen. Så det er den, jeg bruger nu. Så varmer det op og rører det rundt, indtil jeg synes, konsistensen er, hvor jeg gerne vil have den. Jeg kan godt lide, når den er sådan lidt tyk, men ikke så tyk, at du vitterligt kan vende den på hovedet, og den ikke falder ud. Så finder jeres egen yndlingsgrødetekstur, og så finder I jeres yndlingstoppings, smadrer dem på, og så har I bare en god morgen. Topping, der skal på, det er flertal. Peanut butter, ultra crunch, fordi crunch er bedre. Og syretoppen med salted caramel. Fokuser. Og så må man klar. Køber. Vi skal tage afsted til en stille og rolig bentræning. Nogle skal synes, det er mærkeligt, at jeg skal træne benene her med min mærkelige fod. Men jeg har fået plaster på. Jeg kan gå sådan semi-decent på den. Men vi skal kun lave maskiner i dag. Så vi skal også køre nogle skulder bagefter, da det kun er seated. Hamstring curls, lying hamstring curls og leg extension, jeg kan lave. Alt andet har noget med at enten stabilisere den ene fod eller stå op. Og så laver vi noget skulder bagefter, noget siddende igen. For at jeg kan slappe af i foden. Men bare så vi kan få en træning ind, for jeg kan mærke, at jeg har virkelig brug for træning. Træneren vi ikke i går. Vi bliver drukket sådan en her. Den er lidt sådan, er færdig. Noco. Der er 105 mg. Så tager vi en af dem her. Det er 200. Så tager vi en halv til af dem her. Så der er 300-405. Den er altså blevet drukket over den sidste time. Så 300 mg koffein til dagens træning. I can't take this anymore. You've always done this.
Hey YouTube, så er vi hjem for træning. Helt okay træning faktisk. Startede med noget seated hamstring curl. Dropset. Pre-drop var det, man kan sige, pause i kontraheret tilstand. Og efter droppet eller post-droppet var det op i en, man kan sige, startposition af øvelsen. Så det lader 3 eller 4 sæt af. Skiftet til one-legged lying hamstring curl. Eller one-legged lying hamstring curl. Bare normalt, man kan sige, et dropset eller et... et dobbeltsæt, eller no pause sæt kan man kalde det, hvor du laver x antal reps med en ben, så er det andet ben, og så går du tilbage til det første ben igen med samme vægt, og så laver du det til failure. Så skal vi videre til leg extension supersæt med seated hamstring, hvor jeg lavede 15-15-15-15, altså uden pause med, hvad hedder det, to øvelser, det lavede jeg 4 sæt af. Så gik vi til seated Smith Machine shoulder press dropsæt. Sidst var det 2 drops, så var det videre til noget, det fik jeg ikke filmet, den her. Men andre pres supersæt med front raises og normal skulderpres med dumbbell supersæt med lateral raises. 3 sæt af hver, og så videre til noget hurtigt triceps, 3 dropsæt med, hvad hedder det, rope pushdowns og 2 sæt af 15 med overhead extensions. Min albu havde det ikke super godt, så dem fik jeg ikke lavet så mange sæt af. Sluttede af med noget, jeg heller ikke fik filmet, og det var trap bar shrugs. Så det var træningen. Helt okay træning i forhold til, at jeg havde svært ved at gå, og jeg fandt hurtigt ud af, at jeg skulle ikke gå særlig meget, for at det begyndte at gøre rigtig ondt. Og fordi jeg går sjovt og halter lidt, så min ankel og min akillesind er meget tight lige nu, så jeg kan ikke bevæge min ankel super meget, hvilket også er rigtig sjovt. Nu skal jeg hurtigt bade, og så tror jeg, jeg skal have noget at spise, og så skal vi lade bare sidde og arbejde på hjemmesiden. Og lidt smule senere i videoen, så stay tuned, kommer der en lille update omkring den. Inden jeg får spist aftensmaden færdig, kan jeg jo lige vise den en gang. Pizza sandwich med og chicken. Nu skal jeg lige nu ikke, de puttede fucking oliven i min pizza sandwich. Det er fandme ikke i orden. Men ellers, så smager det faktisk okay. Så det bliver lidt min aftensmad på en måde. Jeg har også noget kød og bønner derude, som det godt være, at jeg lige spiser noget til natmad. Da det faktisk kun er mit andet måltid i dag, det her. Udover havregrøden, som jeg spiste til morgenmad. Spiste jeg igennem hele dagen. Jeg spiste godt nok en muffin før træning. Men ellers har jeg faktisk ikke fået noget i dag. Før nu, så. Aftensmad, og så omkring en 11-12 stykker, kan det godt være, at jeg lige laver noget kødbønner med nogle chips og noget creme fraiche. Som min, man kan sige aftensmad, eller en slags natmad for at få min sidste kalorie og min sidste protein. Det er bedre. Draw me like one of your French girls. Jeg snakkede til dem i dag med min hjemmeside. I dag er det den 24. oktober, og om en uge, 8 dage faktisk, den 1. november, der åbner min hjemmeside, så kan I skrive op til online coaching. Jeg vil i starten tage imod 5 klienter, se hvordan det går i forhold til tid, og i forhold til hvor meget tid jeg kan bruge på de forskellige klienter, hvor jeg ikke bare tager 20 klienter ind og bruger meget, meget lidt tid og ikke fokuserer på hver enkelt person. Udover det, så vil jeg begynde at kunne købe mine t-shirts, 249 kroner, og det kan også godt være, der kommer en rabatkode på 10% op, men det kommer nok i den video, jeg uploader den 1. november, så man kan sige sådan, wow, min hjemmeside er op. En annoncerende video, kan man sige det? Det tror jeg, man kan. Så det var sådan lidt den første lille notation, jeg har givet omkring min hjemmeside. I hvert fald for at se tæt på, at den kommer op. Så glæder til det. Der kommer nok to vlogs op. En eller to vlogs op inden den 1. november ud over den her. Hvor jeg også kommer til at snakke om det, så jeg kan få så mange hjem og vide om selve hjemmesiden. Så glæder til det. Jeg tror, vi slutter vloggen her. Jeg skal lige vaske det her af.
Det er en maske, den jeg så tidligere. Og så tror jeg faktisk, at jeg skal begynde at redigere den her vlog, så jeg kan klar til i morgen. Og håber, det bliver en succes med hjemmesiden. Jeg håber, I glæder her til den kommer op, til at glæde jer til at købe t-shirts. Jeg håber, I kan lide t-shirtsene til dem, der køber dem. Hvilket jeg selvfølgelig håber, der er så mange af jer, der gør. Jeg vil gerne sige mange tak, fordi I gad os med. Tusind tak for al den support, I har givet mig i rigtig, rigtig lang tid over de her mange år. Hvis det ikke var på grund af jer, så ville jeg ikke sidde i den her situation med en hjemmeside, online coaching og min egen t-shirts. Så mange tak, fordi I gad os med. Hej. Sing. Till we drop, eh? What you got's not a lie.